Kjeld Bak har travlt hos dækfirmaet Euromaster i Næstved. Vi har rigtig, rigtig travlt. Alle vil gerne lige så snart solen kommer have deres sommerdæk på og vinterdækken af. Bare sæt den i frigear det hele. Der er skrevet tider op til langt ind i næste uge. Det kræver fokus og rappe fingre. Men skal man overhovedet skifte dæk allerede? Ja, det synes jeg, man skal. Sådan. Tommelfingerreglen er, at man skal skifte til sommerdæk. Når temperaturen kommer over de 7 grader. For ellers koster det hurtigere nye vinterdæk. De er ikke lige i løs dæk. Det giver et unødvendigt slid på vinterdækkene, hvis man kører med dem for længe. Og så snart temperaturen kommer over de 7 grader, så har du et meget bedre vejgreb med sommerdækkene. Men april er en måned, der i særdeleshed kan byde på ustadigt vejr. Der vil altid være en risiko på den her årstid ved at skifte. Så hold godt øje med vejrudsigten. For hvis det bliver frost eller snevejr igen, kan bilen altså ikke stå ret godt fast på sommersutter. Jeg synes fordelene lige opvejer ulemperne ved at skifte til sommerdæk nu. Så Kjeld og hans kolleger kommer nok ikke til at kede sig lige forløbig.